Dagens tema er jo kaldet. Et er selv at have et kald. Men tænk nu, hvis man som mor fostrer to børn med meget avanceret kald. Tom Buk-Swienty har lige udgivet en bog, der hedder Tanne og Tommy, om Karen Blixen og hendes bror Thomas Dinesen. Og deres mor Ingeborg var en helt almindelig dame, som hun selv siger. Og hun gifter sig med en vild mand og fostrer to vilde børn. Og det jeg vil læse et brev, som faktisk ikke er et brev, som Ingeborg moren måtte læse, men som hun kom til at læse. Nemlig et brev fra Tanne til Tommy. Brevet her, det ligger i Det Kongelige Biblioteks arkiver. Og lyder sådan her. Fra Ingeborg Dinesen til Thomas Dinesen. Rungsted Lund, 9.5.1931. Privat til Tommy. Min egen elskede dreng. Jeg ved, at det var risikabelt, at jeg brød Tannes brev til dig. Der var mange chancer for, at der stod ting i, som jeg ikke skulle læse, men der var jo også en stor fristelse til snarest muligt at vide, hvad hun havde for planer. Du skal ikke sige, at du tilgiver mig. Det ville du sige i hvert tilfælde, og jeg tror forresten ikke engang, at du ville være vred på mig. Jeg tror ikke, jeg kunne blive det på dig, i noget fald, hvis du gjorde noget som dette. I alt fald ser det ud, som om jeg har fået min straf ved at læse dette brev, som jo på ingen måde er bestemt til at kende sig mig. Dette vil jeg nu helt lade ud af betragtning. Det ene vigtige er, at Tanne aldrig må ane, at jeg har læst det. I og for sig tror jeg, det vil være lettere for dig, når jeg allerede er kommet så meget ind i Tannes planer og tanker. Du ved, at jeg hele mit liv med jer har søgt at forstå jer så godt som muligt. Og du kan være sikker på, at jeg også her forstår Tanne. Jeg har jo altid vidst, at de forhold, som jeg bød hende herhjemme, ikke passede hendes naturel og begævelse. Det har været mig en stor smerte. Men det har ikke været mig muligt at forandre dem så meget, at de kunne gøre hende lykkelige. Måske har hun ikke rigtig haft vilje til at søge at finde lykken under de forhold. Men selvom hun havde gjort nok så meget vold på sin karakter, ville hun aldrig kunne finde sig til rette i, hvad hun med sandhed kalder en borgerlig tilværelse. Og så meget af, hvad der er værd i hende, ville være gået til grunde. For mig er der ikke noget uforståeligt i, at Tanne så roligt skriver om døden. Jeg har jo talt så lidt til jer om fars død. Måske burde jeg i det hele taget have talt mere åbent med jer, men det har været som hellig grund for mig, som ingen måtte betræde uden at kunne forstå, hvad der var sket. For far har tanken om at skulle leve som en slagen og syg mand været uudholdelig. Og når jeg, især den første smerte, følte, som om han havde svigtet mig, stod det mig straks klart, at det ville have været ham umuligt at leve på den måde. Og så valgte han det eneste, som der efter hans natur var at gøre. Mange gange har jeg tænkt, at det ville have været sværere at se ham blive gammel og svækket. For ham måtte livet kunne leves i bevægelse og fart. Han måtte opleve noget, enten glæde eller sorg, kun ikke stilstand, borgerlighed. At han nogensinde kunne falde på at udvælge mig, og i alle de år, vi oplevede sammen, vise mig og føle, det ved jeg, han gjorde, den største kærlighed og forståelse, har altid været mig en gåde. Det må have været noget i ham, som trængte til en anden side af livet, måske i år, hvor han trængte til mere ro og stilhed efter for meget omtumlen. At
han var lykkelig her i sit hjem, tvivler jeg ikke på. Mere lykkelig, end Tanne nogensinde har været det. Jeg ved, at du tror, det er sandhed, at jeg ville kunne give Tanne fuld frihed til at gøre, hvad hun synes er det bedste for hende. Jeg vil ikke holde hende tilbage, hvis hun synes, livet bliver hende for svært. Jeg vil ikke et øjeblik holde hende forpligtet til at være noget for mig i disse år. Når jeg har skrevet det til hende, er det mest for, hun skulle tage det som et forslag til en opgave. For mig er det eneste hensyn, at hun følger sin natur. Jeg hverken kan eller vil forlange noget andet af hende. Hun har ofte voldt mig bekymring. Vel mere end nogle af mine andre børn. Men hun har fyldt mit liv med så meget kærlighed. Så meget fest. Jeg har været og er så stolt af hende, at jeg, hvad end hun gør, vil elske og velsigne hende. Jeg vil heller aldrig se hende mere, end at hun skal føle sig indeklemt på noget hold. Jeg vil vide, at hun i et liv, hvor hun ikke var det, ville elske mig mere, end om hun sad her på Rungstedet som i et bur. Du ved, at da jeg først fik tænkt mig lidt om, efter at Tanne sagde mig, at du ville i krig, var jeg fuldt klar over, at du måtte gå med min fulde billigelse og velsignelse. Det skyldte jeg dig. Og det eneste, jeg har kunnet gøre for jer, har netop været at søge at forstå jer og hjælpe jer til at følge eders natur. Når jeg følte, at der var noget hos jer, som var fremmed for mig, blev jeg altid bange for, at det skulle hæmmes, hvis jeg ikke gjorde mig umage for at støtte det. De rige år, jeg levede med far, lærte mig også at forstå andre sider af livet, end dem, jeg selv havde anlæg for. Jeg har så mange gange haft samvittighedsnag, fordi jeg lod Folehave få lov til at lægge sin kærlige, men tunge vægt så meget på jer, naturligvis mest på Tanne, som stod mest fremmed over for hele den ånd. Jeg gør ingen undskyldning derfor. Det skete i kærlighed, men var ikke rigtigt. Hvad de praktiske hensyn for Tannes mulige planer angår, så ved du, at jeg vil gøre alt, hvad jeg på nogen som helst måde kan. Hun må jo hellere få nogle penge nu, da de måske kan hjælpe hende, end at arve efter mig. Du må ikke sige, som jeg ved, du vil, at jeg ikke får lov til at give hende mere. Det gælder så uhyre meget for hende og derigennem for mig, at hun nu får mulighed for at begynde livet igen. Hvis hun kunne have tænkt sig at bo her sammen med mig, ville det i hvert fald være blevet en hel del dyrere for mig, end det er nu. Og de penge kan jeg da få lov at give hende. Det kan ikke gå an, at hun gør for mig en regning på dig. Du har pligter i andre retninger nu, så du må ikke lade mig ud af betragtning. På en måde er jeg glad over at have læst Tannes brev. Du havde måske ikke ellers givet mig lov dertil. Og det er meget, meget bedre, at jeg får et klart begreb om, hvad hun mener. Det værste, jeg kunne tænke mig, ville være at lokke eller presse hende ind i forhold, som knugede hende. Og naturligvis ved jeg godt, at hun ville føle sig knuget ved livet her med Bess og mig, grevinde Ahlefeldt, fru Funk, Ulla, etc. Alt sammen borgerlighed i elskværdige døde vande. Min egen elskede dreng. Du må ikke føle uvilje mod Tanne, fordi hun kaster vrag på, hvad jeg kan byde hende. Og måske også stiller for store krav til os. Hun er en anden støbning. I alle henseender. Og jeg er glad for, at jeg i tide har fået øjnene op for, at vi har taget fejl, når vi har tænkt, at hun havde forandret sig. Hun har gennemgået en streng skole, men hendes natur er ikke derved blevet anderledes. Den udvikling, som disse år har givet hende, har ikke gjort hende til et mere dusin menneske, end hun var. Og når vi har troet det, har vi taget fejl. Det ser jeg nu ganske klart. Og jeg ser, at vi tog fejl
mest fordi det ville have været lettest for os. Jeg kan ikke have tænkt mig, at det skulle være muligt, at du kunne svare Tanne med et telegram. Hvordan skulle du kunne det? Hvor meget du vil sætte Jonna ind i dette, ved jeg ikke. Du må kun i hvert fald for min skyld sørge for, at Tanne ikke får at vide, at jeg har læst hendes brev. Jeg sender dig det brev, jeg selv i dag fik fra Tanne. Du må endelig lade mig få det straks tilbage. Jeg har skrevet dette lige, da jeg havde læst dit. Jeg lader det ligge til i morgen. Måske skal det helst skrives helt anderledes. Jeg må se, jeg sover derpå. I hvert fald skriver jeg et fælles brev om børnene. Du ved, jeg elsker dig. Din mor.